Den næste komiker, I skal møde, det er en kvinde. Hun har et imponerende CV. Hun kan skrive stand-upper, sanger, skuespiller på sit CV. Hun kan også skrive uddannet bygningsmaler på sit CV. Men det, der gør hende helt unik, det, der gør hende til noget helt særligt, det er, at hun bærer til højre. Flætning. Går til højre. Går til højre. Går til højre. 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 Til højre for midten, mine damer og herrer. Den evigt højre flættende dronning af komik. En pige, jeg elsker. Selvom, det ved I godt, hun kommer her. Linda P. Hej. Goddag. God aften. Ja, Flemming sidder til højre. Det er sgu rigtigt, det har alle lagt mærke til før. Men om ikke andet, så ved man, at man har gjort rigtig spændende indtryk på verden, når det ens præsentation bliver talt om, hvor ens flætning plejer at hænge. Hvad fanden er det for noget, så bliver der snakket om mit udseende? Hvad fanden er det? Så er ikke noget at sige til, at alle kvindelige komikere føler sig krænket en gang imellem. Eller alle kvindelige komikere. Der er mig, ikke? Det. Nej, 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 nej. Det var ikke det, jeg mente. Det var ikke det, jeg mente. Jeg ved godt, der er flere, men som der kan noget. Jeg skal synge. Jeg skal synge. Tak til jer to. Der. Jeg skal synge en sang for jer. Som hedder... En god start. Som hedder Romancevisen. Og hvad handler den om? Det er lige det, for det er der meget delte mening om. Nogle vil sige, at den handler om voldtægt. Det synes jeg ikke. Den handler om... Jeg synes, den handler om en meget stor kærlighed til et andet menneske. Måske ikke altid lige gensidigt bevares. Men jeg synes ikke, den handler om voldtægt, fordi det selvfølgelig... Jeg kan godt sætte mig i en, når folk siger, Linda, hvis man lige er blevet voldtaget, så kan man ikke grine af en voldtægtsjoke lige bagefter. Det er ikke særlig morsomt. Og det er jo rent, det kan jeg godt forstå. Det er fuldstændig samme. Hvis jeg lige har hældt kogende vand ud over min lille nevø, så synes jeg jo heller ikke, det er fedt, jeg griner af det lige med det samme. Men der skal lige gå en 7-8 minutter, før det bliver rigtig sjovt igen. Min pointe er, at jeg synes, at den her sang handler om noget helt andet. Jeg synes, den handler om, hvordan man på bedste, hurtigste og nemmeste vis finder vejen til en kvindes hjerte. Hej hej. Du tager en sådan i baren og skænker hende en whisky, når du så har hældt en rå hypno. I hendes drink er du heldig i mål. Og når du hører hende sige, jeg er en smadret pige. Hun vælter ned af stolen med et barn. Så ved du, du er godt i gang. Så fik man sig træl alligevel. Så kan man altid sige til sig selv, kan det kaldes voldtægt, når hun smiler til dig. Lige før hun gik i gulvet, jeg siger nej. Og når du så har hanket op og slæbt hende med hjem, og tænker ved at sætte, hun vågner sikkert nok igen. Men det gør hun ikke rigtigt, og du ser det snit igen. Hun sagde, at jeg var flink, før hun faldt hen. Synes jeg hørte en sige, hun var en ensom pige. Hvis det ikke skal forstås som en klar invitation, så kan man ikke længere stole på nogen. Så fik man sig træl alligevel. Så kan man altid sige til sig selv, kan det kaldes voldtægt, når hun smilede til dig. Lige før hun gik i gulvet, jeg siger, synes jeg hørte hende sige, hun var en ensom pige. Hvilket menneske var jeg ikke, hvis jeg så bare lå i læg. Jeg så hendes fald i jorden som et næg. Og hvis du tænker nu, jeg er en smule grov, skal du vide, at det bare er for sjov.
for intet, hvis man skal spørge dog. Jeg siger, så fik man sig skrald alligevel. Og så kan man altid sige til sig selv, kan det kaldes voldtægt, når hun smilede til dig. Lige før hun gik i gulvet, jeg siger nej. Tavshed kan ikke tolkes som et nej. Kan det kaldes voldtægt, tror det ej. Så længe der er en ambulance på vej.